Velkommen til en verden af løbende hårde, hjertebank og uforglemmelige øjeblikke. Velkommen til Dansk Hestevæddeløb, hvor hvert løb er en historie, der væves ind i sjælen af vores fællesskab. Her blandt duften af halm og lyde af krikkerne træder vi ind i en verden af spænding og passion, hvor gæster bliver til tilskuere, og tilskuere bliver til en del af vores fælles derby-drømme. Hver kusk, hver staldfolk, hver frivillig, de er alle brikkerne i dette intense spil, hvor ikke et sekund går forbi uden et urent trav af spænding og en bølge af følelser. Her på vores bane, i hjertet af vores skov, forenes vores fællesskab af en dyb kærlighed til hesten og den ukuelige ånd af konkurrence. For hver puls, der stiger, og hver støvsky, der danser i solens stråler, er en fortælling om sejr, vedholdenhed og det unikke bånd mellem mennesker og hest. Velkommen til Dansk Hestevæddeløb, hvor der blandt os findes en mangfoldig skare af dedikerede hesteejere og deres storslående ekvipager, forenet i vores dybfølte respekt for en sport, hvis traditioner strækker sig dybt ned i fortidens urgamle arv. Vi er Dansk Hestevæddeløb.